Mette Frederiksen, du siger, at det handler om sikkerhed. Så et simpelt opklarende spørgsmål, jeg skal bare høre, om jeg forstår dig ret. Samtidig med, at det her handler om sikkerhed, så siger du også, at du jævnligt skifter arbejdstelefon. De bliver selvfølgelig slettet. Men at dine telefoner de bliver genbrugt af andre medarbejdere i ministeriet, og det faktisk i dag ikke er muligt at sige, hvor dine tidligere telefoner, der er blevet brugt i arbejdsøjemed, er endt hen. Er det rigtigt? Ja, det tror jeg er rigtigt gengivet, og det kan jo også godt være, der skal strammes op på den procedure. Og til sidst til statsministeren, du beklager, at det er en fejl, men i sidste ende er det vel dit ansvar, at arbejdet ikke blev gjort ordentligt med at sikre lovhjemmet? Som regeringsleder og som beslutningstræffer? Nej, altså jeg mener ikke, man kan sige, hvis ikke jeg er blevet tilvejebragt en nødvendig oplysning, at jeg så har ansvaret for det. Jeg ved, at der er brug for sms'erne i dag, og de skal genskabes, så fortryder du ikke, at de blev slettet dengang? Jamen det kan jeg jo ikke, fordi den rådgivning, jeg fik dengang, mener jeg, er den rigtige. Og det er jo sådan set uafhængigt af mink-situationen. Jeg synes, det er ærgerligt. Altså fordi jeg vil utrolig gerne have de sms'er frem, for jeg er jo sikker på, at der ikke er noget omkring hjemmespørgsmålet. Det er muligt, der er en frisk tone. Jeg tror lige så godt, jeg kan sige, at der givet er en frisk tone, ikke kun på minkspørgsmål, men også på alle mulige andre forhold. Jeg modtager nogle gange sms'er. Ja, men jeg vil da gerne have de sms'er frem. Jeg håber da, at de kan gendannes. Næste medie, som også er lidt af i tvivl om. Det er simpelthen det sidste fra P3, påstand mod påstand, vores eftermiddagsprogram. Mette Frederiksen, dine sms'er, Pelle Pape, Barbara Bertelsen og Martin Justitsens er slettet. Dem håber vi kan blive genskabt nu. Jeg vil godt høre dig, om du kan udelukke, at I har kommunikeret på andre kommunikationstjenester eller platforme end sms og mail i forbindelse med aflivningen af mink her. Det kunne for eksempel være Messenger på Facebook eller Signal, en krypteringsapp eller andet. Nu nævner du nogle medier, som jeg ikke engang ved findes. Men jeg tror, jeg altså helt generelt kan sige, at vi har nok først og fremmest talt sammen. Og jeg tror, den der forestilling, der er om, at vi skulle sidde og skrive banebrydende ting, når vi sidder lige ved siden af hinanden i statsministeriet. Sådan forholder det sig ikke. Så jeg tror, man må sige, at vores primære kommunikationsmiddel, det har været samtalen. Jeg aner ikke, hvad de medier er, du henviser til. Det er modtaget. Din stabschef Martin Justitsen er blandt andet på Signal. Det er et sted, man kan sende en masse beskeder. At man kan hvad? Man kan sende beskeder. Det er simpelthen bare ligesom sms og Messenger af Facebooks beskeder. Der ved jeg, at du er aktiv inde. Så et andet spørgsmål. Hvorfor skulle det tage dig 6 dage at besvare spørgsmål, om den her funktion var slået til før den 4. november eller efter? Altså man kan jo sige, at du kunne være kommet udenom ret mange af de her spekulationer omkring, at du har afskaffet bevismateriale, hvis du var kommet med det meget, meget simple svar på et meget simpelt spørgsmål. Yes, det er fuldstændig rigtigt. Og her vil jeg, nu vil jeg komme med en bekendelse. Jeg synes, det er 10.000 gange lettere at stå på mål for politiske holdninger og politiske beslutninger end meget konkrete spørgsmål af en opsætning af en telefon, som jeg faktisk ikke, da jeg får spørgsmålet, har Kinamans chance for at svare på. Den 23. juni 2020, der bliver det besluttet at nedsætte den her uvildige ekspertgruppe med Jørgen Grønnegård i spidsen, der ligesom skal kuglegrave hele det her forløb omkring lockdown efter marts. Kan du forstå, hvis man tænker, at det måske er i den forbindelse, at de har indført den her slettefunktion, eller kan du svare helt klart på, blev den indført inden eller efter det? Altså, det jeg kan svare er jo det, jeg allerede har sagt, at formodningen er, at funktionen er sat til i forbindelse med rådgivning. Og i og med, at der ikke er en dato, så kan jeg ikke komme det nærmere. Men altså, der var ikke nogen, der havde forestillet sig, at sms'er bredt ville skulle udleveres. Spørgsmål. Mener statsministeren ikke, at mink-sagen var så alvorligt, at hun fandt anledning til at skulle journalisere sms'erne? Hvis der havde været sms'er, jeg mente var journaliseringsegnet, så havde jeg jo gjort det. Men det har jeg ikke fundet anledning til. Ikke en eneste. Og så vil jeg sige, i øvrigt er det ofte sådan, at hvis der sker noget på en sms i en given sag, som har en sådan vægt, at den ligesom skal løftes, så vil der typisk ske det, jeg vil sige, det her spørgsmål, eller den her overvejelse, eller det her arbejde, det skal løftes op, og så vil tingene jo blive journaliseret via
mail eller via en sag eller på baggrund af et møde. Jeg mener ikke, der har været sms'er af en karakter, at sms'en skulle journaliseres. Det betyder ikke, at der ikke er noget, der kan være gået videre i det videre arbejde, hvor der så er journalisering. Ikke en eneste sms? Det har jeg allerede svaret på, ja. Vind fra den uafhængige. Nu blev det med at gentage det her med, at den automatiske sletning var på grund af sikkerhedshensyn. Var Barbara Bertelsens råd til dig om automatisk sletning baseret på en mavefornemmelse, eller var hun blevet rådgivet af efterretningstjenester? Altså, jeg kan jo ikke gå ind i, hvad der måtte være af dialog mellem en departementschef og efterretningstjenester. Men altså, jeg vil sige helt generelt, den sikkerhedsrådgivning, der finder sted af en regering, det er nu engang den sikkerhedsrådgivning, der finder sted, og den har jeg simpelthen ikke. Jeg har ikke nogen grund til at på nogen som helst måde anfægte den eller betvivle den. Og det er departementschefen i Statsministeriet, der er min primære rådgiver. Men kan du afvise, at hun er blevet... Det kommer der ikke til at ske, at jeg kommer til at gå ind i overvejelser om, hvad der måtte være af dialog mellem departementchefer i sikkerhedsministerierne og efterretningstjenesterne. Der har været en konkret sms fremme i kommissionen, som eksperterne, i hvert fald nogle eksperter, mener er omfattet af journaliseringspligt, og det er den sms, der også har været nævnt før, med hvor der bliver skrevet luklortet, som jeg er godt med på, der er undskyld for formuleringen. Men selve sms'en, Nick Hækkerup, har den ikke karakter af sagsbehandling, så den bør journaliseres? Det er nok i overkanten at bede mig om at stå og sagsbehandle på selve journaliseringsspørgsmålet. Det, jeg kan sige, det er, hvordan reglerne er, nemlig at der kan være journaliseringspligt, at det er undtagelsen, at det kan gælde, hvor der er notatpligt, for eksempel, hvor der bliver meddelt en afgørelse, men at, som jeg også sagde før, at det vil være rent undtagelsesvis. Og der må man jo ind og vurdere, altså det holdt den konkrete sms op mod det reguleringsgrundlag, som der er. Og det har jeg ikke grundlag for at stå her og gøre. Barbara Bertelsen har rådgivet til, at man skulle slette sms'er efter 30 dage her i Statsministeriet, men hvorfor har den rådgivning egentlig ikke fundet vej til Justitsministeriet? Der har hun jo også været departementschef. Ja, og oven i købet, mens jeg også var minister. Og det var ikke, altså, det var ikke et råd, som kom til mig. Altså, min egen departementschef har også slettet sms'er. Det har han gjort, også før han blev departementschef. Der har, som jeg sagde indledningsvis, jo været forskellige praksis, og nu prøver vi så at ensrette reglerne og afveje de hensyn, som der skal afvejes, når man vurderer, hvad skal sletningspraksis så være fremadrettet. I dag der har Rasmus Prehn givet et interview til Jyllandsposten, hvor han siger, at det ikke var helt krystalklart, at der egentlig manglede hjemmel dengang. Er du egentlig enig i det, Mette Frederiksen, at det ikke var helt krystalklart? Altså, det ligger jo som en del af Mink-kommissionens arbejde, at man skal afdække hjemmelsspørgsmålet. Altså ikke alene det bagudrettet, men også selve hjemmelsspørgsmålet. Og det håber jeg så, kommissionen gør. Men hvad var din opfattelse på det tidspunkt? Som jeg sagde det før, så har vi, altså jeg har ikke været bekendt med, at der manglede hjemmel. Og det er det, jeg kan sige. Jeg kommer ikke til at gå yderligere ind i hjemmelsspørgsmål, før kommissionen har færdiggjort sit arbejde. Tobias, og jeg kommer fra Berlingske. Jeg tillader mig lige at starte fra, hvor nogle andre medier stoppede, nemlig ved Mette Frederiksen, din departementschef, som jo skrev til en anden departementschef, at Mogens Jensen, han skulle lægge sig og rulle sig. Han skulle trække plasteret af. Han skulle tage ansvar i sagen. Var budskabet i hendes beskeder koordineret med dig? Altså, jeg kommer simpelthen ikke til at gå ind i en diskussion omkring en konkret ordlyd. Det er budskabet. Budskabet om at Mogens Jensen skulle tage ansvar. Jamen, det er jo altid sådan, at minister skal tage ansvar for det, de er ansvarlige for. Det gælder helt generelt. Så beskederne og det budskab, hun skrev i de beskeder, det var koordineret med dig? Jamen, jeg kan jo ikke stå og sige generelt, om en række sms'er er koordineret med mig eller ej. Jeg kan sige, helt generelt gælder det, at en minister skal tage ansvaret for det, en minister er ansvarlig for. Var du så enig i budskabet i det, Barbara Bertelsen skrev til Henrik Studsgaard? Der bliver en lille smule gentagelse, fordi spørgsmålet går jo på, om en minister skal tage ansvar for det, en minister er ansvarlig for, og det, til det er svaret ja. Politikken... Madsen? Jeg har to spørgsmål. Det første er det her spørgsmål om din
Mette Frederiksen, journalisering af de her, eller ikke journalisering af de her sms'er. Er det sådan, at du sådan gennemgår dine sms'er og tænker, at det her har ikke karakter af sagsbehandling, eller har du en opfattelse af, at det sms'er er lidt, som du siger, der er lidt uklare regler, hvad er det egentlig, der gælder her? Sidder du sådan og kigger, eller tænker du, det er nogen i dit forkontor, der tager sig det, eller hvordan er din overvejelse omkring det, ikke at have journaliseret nogen af de her? Ja, hvis jeg vurderer, at en sms skal journaliseres, så bliver den journaliseret. Det gør du i ny og næ, som statsminister. Det svar, jeg kan give, det er, hvis jeg vurderer, at en sms skal journaliseres, så bliver den journaliseret. Noget af det, der ligger under spørgsmålet, er måske, at den her har sms'erne en særlig karakter. Og der er det faktisk sådan, at noget af det, som fremgår af lovbemærkningen, det er, at sms'er ofte vil være så formløse, som man formulerer det, at de ikke vil være omfattet af journaliseringspligten. Så dem kan man sådan generelt sige, jamen det er ikke i samme niveau som e-mails og så videre. Det er nok at stramme den og trække konklusionen så langt, men det er bare, altså da man laver offentlighedslovens paragraf 15 stykke 1 om journaliseringspligt, der i bemærkningerne er man inde og sige, der er altså noget særligt med sms'er, fordi de har den her ofte har den her formløse karakter. Bare mere for at prøve at, altså. Tak. Den sommer, da du fik det at vide, at der kunne være et sikkerhedsproblem med sms'er, og de derfor skulle slettes, hvorfor sagde du så ikke til hele regeringen, at vi bliver nødt til at slette vores sms'er? Fordi du har både en udenrigsminister og en forsvarsminister, hvor jeg forestiller mig, at det også kunne være et problem, hvis ikke at sms'erne bliver slettet. Hvorfor var det kun jer fire i statsministeriet, der skulle det her? Altså for det første vil det ikke være sådan, at det er mig som statsminister, der rådgiver andre, hverken ministerier eller minister, om hvordan deres telefon skal være sat op. Men jeg kan sige helt generelt, at jeg mener, at rådgivningen har været rigtig. Der er, og nu er det ikke, fordi jeg skal opfordre nogen til at prøve at stjæle min telefon eller aflæse min kode, men der er ikke det sikkerhedssetup omkring sms'er, som der er omkring mails. Det er svært at komme ind til min mail. Det er ikke en almindelig mailfunktion på min telefon. Der er ikke samme sikkerhed omkring sms'er. Og jeg, altså, helt grundlæggende synes jeg ikke, det er fornuftigt, at en statsministers beskeder i tilfælde af, at telefonen måtte blive stjålet, kan være meget let tilgængelig. Altså det mener jeg simpelthen ikke, det er. Men det kan det vel heller ikke være, hvis det er udenrigsminister. Nej, og derfor mener jeg heller ikke, at det skal være muligt. Mm. Og det er jo så det arbejde, der pågår i Justitsministeriet nu. Okay. Det her spørgsmål om, at det er sikkerhedsårsager, man sletter sms'er efter 30 dage, det er vel stadig farligt at have min 30 dage, så hvorfor lige 30 dage, og hvorfor er det så ikke et bredere, hvorfor gør man det ikke bredt i regeringen? Altså, om man teknisk kan gøre det hurtigere, det ved jeg simpelthen ikke, altså sådan opsætningsmæssigt. Nu kommer vi til at lave retningslinjer, og der kan det jo sagtens komme til at indgå, at det er bredere. Og som vi sagde før, så skal Justitsministeriet jo så afveje, at hvis vi ovenpå det her må lægge til grund, at også fremtidige kommissioner vil bede om en mere generel adgang til sms'er, så er der et hensyn der, som skal sikres overfor de andre hensyn, der måtte være, eksempelvis i forhold til informationssikkerhed.